massa blod her. Fin lunge hjerneskud. Se her. Der ligger alle lunger nærmest. Så der er håb for at finde den der. Guide, han er allerede godt af vej. Han går direkte, det kunne jeg lære noget af. Низкий рыбрубий, ну ладно, такая. Ну, это кукан, не? Дурно крайне, не? А ему ветер почти сижит пик, но то это. Can we take picture here? Picture. Take a photo here. Okay. Ah, den der skudt rimelig. Perfekt. Nu tager vi lige nogle billeder. Det er ikke fint telefon med. Det er lidt væk. Så. Det er godt, at jeg kan mute lyd.